Hej YouTube, og velkommen til min første video til en vlog. Ja, I hørte rigtigt, en vlog. Der kommer til at foregå lidt forskelligt på den her kanal. Der kommer til at foregå lidt slender, lidt Minecraft, lidt komik, så nogle vlogs som den her. Ja, jeg sidder lige her i et rum og optager. Ja. I kunne også bare skrive, hvad det var, I ville have mig til at optage, og så kunne det være, det kom. Ja, det er virkelig, det YouTube ret længe, faktisk kun en dag eller noget. Så please subscribe og like videoen. It's going der, hvis I like og subscribe, det er nok. Lige meget. Whatever. Hej YouTube.